Morten, for et kort øjeblik siden havde vi en lidt anden snak omkring at dit stop inden for ishockeyen. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre lidt om, hvordan det hele startede. Vi sidder jo i nogle omgivelser nu i Hørsholm Skøjtehal, hvor du har trådt dit barnesko, kan man så kan sige. Og hvordan er det, og hvordan startede det hele egentlig? Jamen altså, det startede mere eller mindre med mine to storebrødre, begge to spillede ishockey, og så lå det lidt i kort, når jeg også skulle prøve det på et tidspunkt. Og så startede jeg hernede i Rungsted, da jeg tror jeg var 5 år, da jeg startede. Og så har jeg aldrig set mig tilbage siden dengang. Det har været en kæmpe stor del af mit liv, og jeg har elsket hver et øjeblik af min ishockey-karriere, selvom jeg selvfølgelig har været rigtig mange, både op og også nedture selvfølgelig, som har været hårde, men som jeg har fået kæmpet mig igennem. Og at cirklen så kan slutte med, at jeg afslutter min karriere herovre, så det er jeg utrolig glad for. Det er den plan og det håb, jeg altid har haft, når jeg har været udenlands gennem alle år. Og der var nogle år, hvor det var stort set umuligt, at jeg skulle hjem og afslutte karrieren i år, så fordi der simpelthen ikke var noget elitehold. Men det var der heldigvis, at det var tid for mig til at vende hjem med. Så det er jeg rigtig glad for, at cirklen er stoppet et rigtigt sted. Du siger selv, at familien var en væsentlig årsag til, at du ligesom, eller det blev ishockey. Jeg ved også, du forsøgte med noget fodbold på et tidspunkt, det kan jeg selv huske. Jeg kan mindes en kamp, hvor vi spillede sammen, men det er rigtig, rigtig mange år siden. Men har du aldrig tænkt andet, at det skal ikke være ishockey det her, det kunne være en anden? Nej, jeg tror, hvis man bliver sat til at spille venstre bak som højrebenet i fodbold, så ved man godt, at det ikke er der, karrieren ligger. Det er der, man sætter dem, der ikke har. Jeg har for meget at ryge rundt med, så det var ikke det. Jeg har altid syntes, det var fedt med alt boldspil, jo. Og jeg altid syntes, det var sjovt med alt sport, men der var ikke nogen tvivl om, at det var inden for ishockey, at jeg synes, det var både sjovt, og det var også den sportsgren, jeg var bedst til. Så jeg prøvede lidt af hvert, da jeg var barn, men jeg fandt ret hurtigt ud af, at det var ishockey, der var klart sjovt. Og det var alle ungdomsårene her, og allerede som 15-årig får du faktisk debut på seniorholdet. Kan du huske den dag stadigvæk? Jamen det kan jeg godt, altså fordi jeg husker den allerførste kamp, jeg var omklædt, der kom jeg slet ikke til at spille. Det var kun én kamp i sæson, og så allerede året efter kom jeg faktisk til at spille meget mere, end der overhovedet var meningen. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg kan huske min allerførste kamp, men jeg kan huske mit første mål, i hvert fald her på hjemmebane mod Vojens. Og det var helt vildt stort, og det gav mig også mulighed for at spille sammen med min storebror Peter på det tidspunkt, inden han stoppede. Så det var rigtig tidligt, at jeg kom ind og spillede senior ishockey, og det gør selvfølgelig også, at sæsonen er blevet, eller at karrieren er blevet rigtig, rigtig lang, og der er blevet spillet rigtig mange kampe, og i og med at jeg så også spillede VM, der har det været rigtig lange sæsoner også. Det har godt føles sådan rent fysisk i kroppen, det er også lidt. Som sagt, debut som senior, som 15-årig, og året efter får du faktisk en rigtig fin sæson, og laver faktisk et hav af point af din allertid trækning, og har også en masse rekorder, blandt andet som løbste målscorer, og godt nok slået af Jonas Rønbjerg senere ind. Du tager også et spring og bliver en af de her, vi kan jo godt kalde det pionerer, som tager ud fra landets grænser i forholdsvis tidlig alder. Der var selvfølgelig nogen før dig, Jens Nielsen, Heinz Ehlers og hvad de ellers hedder. Hvad var det for nogle tanker, du gjorde dig der? Var du i tvivl omkring, at du skulle tage det her spring til Sverige? Nej, det var jeg altså set ikke. Det var sådan mere bare et spørgsmål om, hvornår jeg skulle afsted. Jeg kan huske, jeg var aldrig i tvivl om, at jeg skulle prøve at spille i udlandet og prøve at se, om vi kunne drive det til et eller andet. Men min mor og far, så fornuftige som de var, sagde, at jeg skulle gøre gymnasiet færdigt først, og så kunne jeg få lov til at tage afsted dagen efter. Set i bagspejlet rent professionelt rent ishockey-mæssigt, skulle jeg nok have været afsted et par år tidligere for at få helt det optimale ud af det talent, jeg havde dengang. Men til gengæld så fik jeg en rigtig god menneskelig baggrund, vil jeg sige. Jeg ville lige tage gymnasiet først. Så mødte jeg også min kæreste selvfølgelig, som har været med mig hele turen her. Vi har to dejlige børn i dag, så jeg er ikke i tvivl om, at i det store billede, så var det helt rigtigt. Jeg har i hvert fald fået et rigtig godt liv ud af den beslutning at blive hjemme. Ja, det var med til at skabe min familie, og det var også med til at forme mig som menneske.
Du kommer op til Leksand og spiller noget juniorhockey, men der er også noget SHL, der lige pludselig byder sig til. Nu snakker vi om før, om du kunne huske den første gang, du fik debut her. Hvad med den første kamp i SHL? Er det noget, du mindes? Ja, det kan jeg godt huske, fordi det var selvfølgelig helt vildt stort. Og jeg kom også lidt fra baghjulet, hvor jeg kom op til Leksand rigtig ung, og vidste ikke rigtig, hvad jeg kom op til, og hvad planen egentlig præcis var med min rolle i klubben. Jeg havde en rigtig, rigtig god forsæson for klubben der, og startede også med at spille fast de første i hvert fald 12-14 kampe, tror jeg. Og så blev det så mindre og mindre, som sæsonen gik, og var jo så igennem en af de der perioder, som mange unge spillere er, når de kommer til udlandet, lige pludselig så går virkeligheden op for en, når man er lige pludselig bare et vildt menneske i en meget, meget stor forretning. Og der var selvfølgelig der var en tilvældningsperiode og et par hårde år efter det, men kom tilbage på rette spor igen heldigvis. Samme år, der får du også debut på A-landsholdet, og nu når vi er ved alle de her debuter. Og der startede jo en gloværdig karriere inde på, eller i hvert fald fra landsholdets side af. Og igen, måske lyder det samme spørgsmål, men kan du huske også den debut på første gang du spillede på landsholdet? Ja, det kan jeg sige. Det var den første tur, jeg var inde på, hvor vi spillede en 4-nationalturnering i Ungarn. Og det gik også, altså der var i de unge år, der skete rigtig, rigtig meget rigtig hurtigt. Og jeg tror faktisk, det gik lidt for hurtigt det hele. Desværre lidt for mig selv og for min egen rolle på landsholdet, så jeg tror kun, det var et år efter, jeg var kommet ind på landsholdet, så stoppede Heinz Ehlers, og det gjorde, at der var et hul på centerpositionen, som jeg lige pludselig allerede som 18-19-årig skulle ind og udfylde. Og det tror jeg det var en ret stor mundfuld allerede i den alder. Og som sagt, der var også lige nogle år, jeg skulle igennem, hvor der var, i og med at jeg havde haft en ret, hvad skal man sige, kometkarriere hjemme i Danmark, inden jeg tog til udlandet, så var der jo kæmpe forventninger til mig, og det er ikke altid så let, når man kun er 19-20 år og skulle ind på land, så var jeg lige pludselig til at spille første violin. Så, men det var åbenbart mit lod, og så var det bare om at gøre det så godt, som jeg overhovedet kunne. Men der kom selvfølgelig også nogle bump på vejen. Men dem kom jeg i hvert fald ud over og fik også en rigtig lang og god karriere på landsholdet. Du nævner lidt selv, at der sker en masse ting i de her, når man er 15-18 år, og din karriere er taget i betragtning. Men lige pludselig finder ud af, at jeg er bare et lille menneske i en meget, meget stor verden. Hvordan er du egentlig kommet igennem? Har du haft nogle tider, hvor du ligesom har tænkt, det her, det står på nu, jeg kan ikke mere, eller hvad får du egentlig? Ja, det tror jeg, at de fleste har, altså som tager afsted så ung, som jeg gjorde, og kommer ud i en professionel verden, hvor det er ret hårdt at bude, og man er som sagt bare et lille punkt i en kæmpe forretning, og hvis du ikke præsterer, jamen så er du ikke meget mere værd end den sidste kamp, og jeg vil sige, hvis det ikke var fordi, jeg har haft Malene med mig hele vejen, så tror jeg, at jeg var kommet hjem til Rungsted noget tidligere, end jeg gjorde, for der var nogle rigtig hårde år, eller det er ikke noget, jeg tror, det er noget, jeg ved, altså hun hjælper virkelig igennem mange af de der rigtig, rigtig hårde tider, og hun har heldigvis også altid elsket det liv, jeg har haft i udlandet, og skaffet sig sin egen uddannelse og sit eget liv hele vejen igen. Så hun vil selv have igennem til Danmark for hurtigt, så vi har støttet hinanden, det har ligesom været et teamwork hele vejen igennem, så jeg tror, det er rigtig vigtigt, når man kommer ud, så at man har nogle folk omkring sig, som man stoler på, og som man kan regne med, fordi det blæser koldt en gang imellem. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Som sagt, du startede i Leksand, og så var der et par skift til Modo, og der var lidt til alle svenskerne og sådan. Du får et par rigtig gode sæsoner i starten af 0-0 over 10'erne der. I Allsvenskan, og samtidig med det går rigtig godt på landshold. I rykker op i A-gruppen. I den periode der, hvordan er det at være en del af det? Det må jo ligesom ikke svæve på en lyserød sky, men selvfølgelig hårdt arbejde, men hvordan var den periode, der var der? Men det var jo noget af de sjoveste år, det er helt sikkert. Altså, jeg havde personligt nogle rigtig gode år i Sverige, og landsholdet, det har næsten altid været jo en stor fornøjelse at komme hjem til. Vi havde et utroligt sammenhold og en utrolig
kerne for holdet hele vejen op igennem. Men var det stort set var de samme spillere, der var med hver eneste gang, og vi havde spillet sammen på juniorlandsholdet og også kendte hinanden rigtig, rigtig godt. Så det var jo hver gang der var break i turneringen i udlandet, så stod man jo trippet for at komme til lufthavnen og flyve hjem til landsholdet. Det var virkelig, virkelig fedt. Så det var nogle rigtig sjove år. Det var det. Så kom der nogle hårde sportslige år der omkring de tre år imellem med en masse kaos i klubben. Og på tre år var vi igennem tre sportsdirektører, tre direktører og fire trænere, og det var jo et stort kaos, eller mindre. Det har de heldigvis fået styr på siden da i klubben. Så jeg valgte at tage til Tyskland og afslutte min udlandskarriere dernede i tre år, og det er jeg virkelig, virkelig glad for i år. Det var igen nogle fantastiske år, både for mig, men også for familien. Så, jeg har som sagt været op og nedtur, men jeg har været glad og har vokset alt, jeg har været igennem.